Hej. Vi har om navngivning af molekyler. Ja. Et molekyle det består af en eller flere atomer. Og hvis man skal lave en kemisk forbindelse, så er det altså 2 ikke-metaller eller flere. Ja. Og det er de her kovalente bindinger, og man navngiver dem ved at skrive med en bestemt rækkefølge, de kemiske forbindelser. Og det er så den her rækkefølge. Og det kan man ikke lave om. Nej, sådan er rækkefølgen. Ja. Og hvis der er tale om en simpel ion, så putter man id på enden. Ja. Og man siger ikke, man udlader mono. Så man har sådan en talforstavelse, ja. Hvor der sådan er, hvis der er 1, så er det mono, og 2, så er det di. Ja, og 3, så er det tri. Og sådan, den kommer senere. Men undtagen ved kulilte, som er CO, og det er sådan et dødeligt stof, og der siger man mono foran. Ja, og ellers så bruger man ikke mono. Nej. Ja, og så er der det her med, at man angiver atomerne ved hjælp af talforstavelser. Og de er her. Så kan man se, for eksempel hvis det er, hvis der står et 6-tal i den, så er det noget med hexa, kan man sige. Og så har vi lige lavet nogle eksempler her, for lige at skære det lidt mere ud. Ja, den første her, det er en kemisk forbindelse, fordi der er 2 molekyler, og den hedder N2O3. Og så kommer den jo så til at hedde dinitrogentrioxid. Og forklaringen det er jo så, at N2, så kommer den til at hedde di, fordi der er 2. Det kan vi se der. Ja. Og det skal så sættes foran molekyle. Og så O3 kommer til at hedde trioxygen. Ja. Og det er så fordi det er tri der. Ja. Og så kommer id-endelsen på, og så bliver oxygen lavet om til oxid. Ja. Ja. Yes. Og så har vi et andet eksempel her med PCl5, som kommer til at hedde fosforpentaklorid. Ja. Og det er så fordi, at P det er fosfor, det ved vi, og Cl det er klor. Og der skulle vi lige huske at sige, at man skal skrive L'et med lille, fordi det kun er det første bogstav i forbindelsen, der er stor. Og den har så et 5-tal, og så kan vi se her, at 5 det hedder penta, så den kommer til at hedde pentaklorid, og så kommer rid på til sidst. Og id-endelsen, det er sådan en hjælp, hvis der er flere molekyler, så viser den sådan, at nu sådan, det var sådan lige slut. Ja, nu slutter den. Nu slutter molekylet. Og så har vi også et eksempel her med en, der er simpel, hvor der nemlig ikke kommer id på. Ja. Og den hedder AS4, og den kommer så til at hedde tetraarsen. Ja. Og det er så fordi, at 4, kan man se her, hedder tetra, og det kommer bare foran. Ja. Yes. Og så har vi også, så er der de her molekyler, der er dannet af sammensatte ioner, og der er sådan 6 stykker, som man sådan skal kunne huske, når man har kemi på C. Og det er de her. Hov, der var lige noget, jeg glemte at sige til det andet. Det var, at nej, det var til det her. Det var det der med at, det kan jeg vil sige. Nå ja. At de hedder næsten alle sammen at bagpå, fordi det er en bestemt størrelse, kan man sige. Ja, det var bare lige det, de kaldte det. Ja, og hvis den så er... Hvis der er en mindre, så hedder den it. Og hvis den er en større, så hedder den her. Og hvis den sådan er 2 mindre, så hedder den hypo. Og så, vi filmer jo han. Og så, ja, så der kan man se, så ved man hvilken størrelse der er, når den hedder fosfat. Ja. Og hvis den så hedder den fosfit, hvis den er mindre. Ja. Ja. Og så det her er så en undtagelse, den her hydroxid.
Og sådan er det bare. Det er bare undtagelse. Yes. Det var det. Ja. Tak for i dag.